What is the worst thing about being old? Not being able to do things that you could do when you were young. Første optagelse. Lejligheden. Så sidder jeg i flyveren. AY 666. De ungens tal. Det er voldsomt. Det er dejligt. Good afternoon. Landet i fucking Finland, mand. Se en gang. Ham der går der, han har lige reddet mit liv. Og han har fortalt mig, hvor det er, man finder rygeafdelingen. Det er fordi, han er VIP, som du kan sige. Det er helt fantastisk at møde sådan nogle mennesker. Så er det ved at være nu. Kører vi på A350. Flyet, der skal frem til mig og resten af de her 100 personer. Helt om på den anden side af jorden. Til Thailand, til Bangkok. Og en tv-skærm. Jeg har fået pude. Jeg har fået vand. Jeg har gratis mad. Du kan se, så bliver det så rimelig fint. Det er simpelthen helt fantastisk på den her flyver. Fordi jeg kan simpelthen, hvis jeg kigger på mig, se flyveren. Og jeg kan få lov at se, hvor hurtigt vi flyver, og hvor vi skal hen. Rejelsen. Jeg kan få lov at se filmen. Det er simpelthen helt fantastisk på den. Man kan følge med i, hvornår man letter. Det er jo en ting, jeg har helt tosset. Frokost, eller natmad, aftensmad, pasta bolognese, ost, kød, verdens mindste pastasalat. Det ser godt ud. Og hy. Hvor kommer vi? Skal vi fandme have en vino? Vi kan se, så er jeg lige vågnet. Klokken den er... ja, 6, tror jeg. Lyset er lige blevet tændt. Så, kom ud af flyveren. Fik visa. Gik skide godt med visa. Simpelthen sjov med de thailændere der. Hold kæft, hvor bruger de deres telefoner meget. Over det hele, men de er værre end også i Danmark. Forfærdeligt samfund. I tell you. Jeg tror, at hotellet ligger lige dernede. Der er jeg bevæge mig nedad. I can tweet. I know. Yeah. If you book yourself expensive, if yeah. You book in, we have packed up your hotel. Yeah. Everything can be better. Yeah. Nu er det shopping time. Det her, det skulle være Bangkoks største shopping mall. Og det hedder MBK. Det har lige her. Hold da kæft. Så fik jeg fandme, hvad jeg skulle have. Og med den her flotte udsigt, så vil jeg præsentere jer for et godt bud. Hvad har vi her skabt med? Det her. En stang. Og en dykkerstang til GoPro. Hissefedt også. Nu kan jeg endelig bruge det ordentligt. Og det fik jeg for 850 baht. Det er ganske udmærket. Omkring 100 kroner. Det kan faktisk ikke være bedre. Så nu vil jeg bare trisse lidt rundt her i de her fine større gader her. Det her, det er insane in the membrane. Prøv lige at se her. Hold da op. Sådan en halvanden time inde i det shoppingcenter der, det trækker tænder ud. Kæft, hvor er jeg ved at være træt. Lige der, og lige her. Så fik jeg nyt strøm på kameraet. Hvor lækkert. Og så kan jeg præsentere jer for en dame med meget, meget store hængebapser. Men hun er søge, er hun ikke? Jeg er som sagt på vej ned til et stort Buddha-tempel nu, som skulle ligge hernede ad gaden. Og alle de tager, jeg snakker med, de siger, at man kan ikke gå rundt. Det er alt for langt. Det er alt for langt. Men jeg kunne regne mig sammen til, at der er kun 2 kilometer derhen. Men det er nok noget med, at de bruger tuk-tuk hele tiden for at komme derhen. Men altså, nu går jeg. Sådan der. Jeg har fået kaffe. Jeg er frisk. Og det er dejligt at gå. Der ser man lidt andre ting. Slummen er der også en del af. Vi ser her til højre.
ser lidt skidt ud. Folk, der bor der, har et pisse lort. Og hvis jeg skal sidde og se på nogle templer her, 5 dage, det er også tosset. Det kommer jeg ikke til. Det er egentlig meget pænt. Det er ikke noget der. Det er ikke noget, man kan gå ind her. Man skal bare tage sine sko af, hvis man skal ind her. To the Buddhas. Næsten prøvede det. Man kan lige gå rundt her. Man kan se, hvad det er. Åh, jeg ser. Du må være kongen. Himself. Nej, jeg har altid ønsket at slå på sådan en gongong. Jeg var simpelthen så heldig at rende ind i en buddhistisk munk, som kunne fortælle mig, hvordan man får de billige taxaer. Billige tuk-tukker. Man skal simpelthen kigge efter deres gule plade. De har en gul plade i vinduet foran, fordi så er de tjekket af regeringen. Så nu har jeg fået ham her til at køre mig rundt. Og først skal vi hen til den heldige Buddha. Lucky Buddha, som jeg siger. Hvor man kan få heldig vand ud over sig. Så jeg skal døbe, hvis jeg med. Det er fantastisk. Men prøv lige at se her. Lucky Buddha Temple. Nu siger man namaste. Hello. Så Nat, han har lige lukket mig ind her på det her tempel, hvor der egentlig er kæde for, som I kan se om bagved mig. Jeg får lov til at gå ind alligevel. Prøv lige se her. Jeg tror simpelthen, det er en gravplads. Sådan er det, når man bor i en stor by. Det er simpelthen fordi, at når man bliver brændt i buddhismen. Og det her tempel, det er simpelthen brændetempel. Som vil blive restaureret af fremmede arbejder. Okay. Her har vi så godt held. Så inde ved den Lucky Buddha, der fik jeg at vide, at det er blevet turisterne her, de er begyndt at tage væk fra Thailand, fordi de tror, det er farligt her. Så derfor har regeringen udstedt, at i år så får alle tuk-tukkerne, de får gratis medicin. Det er jo helt smart, så derfor skal man ikke blive taget af dem. Så er vi endnu et Buddha-tempel. Jeg fortæller jer, at den stående Buddha, han er et symbol på krig. Og åbenbart ikke fred som et symbol. At den siddende Buddha er et symbol på fred. Og det er åbenbart, har det ikke været så koldt på den her tid af året. I 10 år. Så det må simpelthen være noget, jeg har taget med hjemme. Jamen det. Ikke helt. De ligger simpelthen bare og hygger sig. Så fik jeg lige købt 60 mange. Ham her. Mega hyggeligt. Nu skal vi op og se en ordentlig gang gang, eller gong gong. Vi vil have mange ord. Her kan du se hans fødder. Og hvis vi går den her vej, så skal vi lige om lidt se ham i fuld skæve. Ja, jeg har ikke set ham noget. Nu vender jeg om. Ja. Han har et bord det hele. Ja, så har jeg taget skoene af. Vi skal ind i det her tempel. Det her, det er rigtig sjovt. Og specielt til Rudi og Jonathan og jeg, som ser det her på et tidspunkt. Prøv at se her. The Radio and Television Producer Association Thailand. Prøv at se. Velkommen til det 21. århundrede. Så fik Nat alligevel overtalt mig til, at vi kørte ned og besøgte en taler. Så kunne han få en gratis kupon. Jeg kunne få en gratis øl. Ikke dårligt. Goddag, goddag igen. Nu er vi ved Golden Mountain. Og
her skal vi op og bestige en helvedes masse trapper. Her vi skal op. Ja. Og vi kan se her, 344 steps til toppen. Starter man simpelthen bare. Og så skal man få sjælerensning af at gå op ad. Excuse me. Thank you. It's a new day. It's a new life. For me. Jeg er helt tomt. Alle de klokker. Ja. Det er nogle klokker. Toppen. Tempel her. Det er da helt skidt. Men nu har jeg tænkt mig at spacere, fordi de skal ikke komme og sige, at der er langt til alting her i Bangkok. Jeg er godt nok lige faret midlertidigt vildt det her. Men hvad fanden, stedsansen er med mig. Jeg regner med at finde tilbage på sporet. Lige om lidt. Jeg må også hellere fortælle jer. Det var helt sjovt før, jeg var inde i nogle helt små gader, hvor folk sad inde i nogle små baggårde og spiste og lavede bål og så rigtig uhemsk ud. Så fik jeg at vide, at jeg ikke må filme derinde, når jeg var ved at tage kameraet frem. Og der kom en mand og eksporterede mig ud derfra oven i købet. Så lidt voldsomt, det var åbenbart det kan, at man ser deres helt fattige områder. Desværre. På hotellet! Og jeg er fucking gået 15 eller 20 km. Og nu gider jeg alt med. Morgen, dag nummer 2 i Bangkok. Og jeg har stået tidligt op, klokken 8. Jeg var nede og købe en fast vandmelon. Mega lækkert. 20 bat, ikke en skid. Her er det tegnet skide godt i dag, som I kan se. Looking good. Det er et helt flot tempel. Jeg kan lide at lave museer på her. Som jeg har forstået, så er det bag ved mig, det er Kongens Vej. På Kongens Vej, der har en kongens monument. Eller en af hans monumenter. Det er egentlig ret flot det der. Nu skal vi over til Bat. Eller Bat Hat, som også nogen kalder det. Og det er det her fine tempel, vi har herom. Jeg tager den simpelthen helt til grænsen her. Fantastisk. Very beautiful. Jeg er simpelthen så heldig, at der ikke er ret mange mennesker, selvom det er højsæson. Det kan virkelig mærkes, at der ikke er ret mange. De vil rigtig gerne tjene penge. Det er godt for mig. Så er vi så på vej ind i det kongelige palads nu. Det var ret dyrt. Det koster 500. Hvad? Vi starter simpelthen med at gå den her vej. Det her, det skulle så være det eneste tempel, der rent faktisk er. Der var jeg godt nok lige ved at være nok masser på røven. Jeg kom simpelthen til at filme inde i deres Buddha-tempel. Og det må man kende med. Så kom en mand og spurgte mig ikke, fordi de slet der. Problemet er, at man kan bare ikke slippe ting på en GoPro. Ja, hernede har de også en slags skarter. Men de er simpelthen blevet så trætte af, at folk skal tage billeder med dem. Så de har bare stillet en voksfigur op. Man skulle i hvert fald tro det. Ej, endelig et tempel, hvor man ikke kan tage skoene af. Her skal man til gengæld tage sin hat af. Okay.
den her snor til mig, tror jeg. Velkommen til Chaos Highway. Jeg er simpelthen lige blevet smadret til at købe en skorpion. Så den har jeg simpelthen tænkt mig at spise lidt. Er der gået nogle timer? Jeg sidder her for mig en delicious seafood-tallerken. Det er med at få så meget fisk som muligt, mens jeg stadig er her. Hold kæft, hvor svært det godt. 50 grader, det er helt vildt. Hold vand. Lækkert. Nå, det er blevet aften hernede. Jeg kommer alligevel til at hænge et par timer mere ud nede i byen. Mødt nogle flere mennesker. Så lidt luskede steder og sådan noget. Så nu er det bare med at komme hjem ad. Bangkok er lige så stille ved at vågne op her til morgen. Klokken den er lidt over 8. Spacerer ned igennem gaderne, I kan se bagved mig, så folk ved at sætte deres ruder op. Vi kan skaffe mig med lidt mango og lidt morgenmad. Det er en dejlig tur. Nationalmuseet. Det her hus bagved mig, det er simpelthen lavet af titræ, og der er ikke brugt et eneste sump. Så er vi færdige med 3 timers rundvisning. Jeg går ind i den her rigtig smukke park her, hvor de bruger den her park til at holde begravelsesceremonier og træne deres soldater og træne deres elefanter i gamle dage. Så den her park har faktisk eksisteret i mange, mange hundrede år. Folk bliver også trætte i Thailand. From Indonesia, come to my country, please. Det er ved at blive sindssygt varmt. Det er vanvittigt. Jeg har lige købt mig lidt mad her. And og gris. Sovs. Soja. Skæg. Så kommer man så nyde vejr. Den vil være ret hårdt at gå her. Jeg har lige siddet og regnet ud. Jeg har gået 6 km nu. Med fuld oppakning. Næsten 30 kilo. Men hvad fanden? Promotion jo! Det er godt skudt, dem sagde. Nice. Ja, super. Det her er klokken 6.
får ikke engang tid til at pakke bordet. Så her kommer de at servere. See here? This is the old city wall. And this is one of the corner towers. En for mig selv. Selfness is selfish. Think about that. Check in again. Yeah, let's go. Så er jeg ankommet på hotellet. Efter vi er Julie, vi har gået rundt det meste af dagen. Set byen, skøn by. Velkommen til. Det ser jo herligt ud her. Kokosnød pandekager. Alt for meget chili og ris. Det kan jeg ikke lide noget af. Det er voldsomt. Vi har kage fra i går. Det er så sagt. Ja. I brought my girlfriend, but I didn't bring my car. Mamma, papa, lala, Så, vi sidder på elefanten nu. Og den hedder simpelthen Wall-E. Det er den slag. Little kitchen, very nice. Loon place. This is our view, the dark. Yes. It's really dark. Really fast. It's been Den der frugt, du er. Den smager her helt ud.
White Tiger. You're gonna kiss you. Do you want beer? Good. Yeah, okay. Lass er din fucker lasse!